Følg dit forbrug. På forsiden af din selvbetjening kan du se, hvad vi leverer forsyninger til din adresse. Har du flere adresser, kan du skifte mellem dem her. Klik ind på den forsyning, du ønsker at se, eksempelvis el. Her kan du se dit forbrug for år, måneder, dage og selv timer. Så har du altid et fuldt overblik over, hvornår du har brugt din strøm. Du kan også sammenligne dit forbrug med tidligere perioder.